vi skal nu, det er, vi laver en VL Challenge, og det, der går ud på, det er, at jeg sælger altså min Vinicius Hover for 522k. Eller nej, faktisk for mere, fordi big trader her. That's his job, isn't it? Vi har cirka 600k at gøre godt med. Jeg har lavet et helt hjul nu med alle former for icons, der koster under 600k, eller 600k og under. Vi skal så spille 5 VL-kampe, og så er det jo en VL Challenge, fordi at hjulet her, som vi kommer til at create nu, kom med det, ja tak, kommer simpelthen til at bestemme, hvilken icon, der skal være på mit hold i de første 5 VL-kampe i den her weekend. Så meget spændende. Det kommer nok også på YouTube, det her. Så what up YouTube? Har vi det godt? Har vi det dejligt? Hvis I ikke har subscribet nu, så få subscribet, fordi der er over 50% af jer, der ikke har subscribet. Som nødvendig på samme video, så hvis I nødvendig content, prøv at smash that sub-knap. Og lad os ramme de 40.000 subs, inden FIFA 22 er om. Vi skal i gang. Jeg skal have afgjort, hvilken icon jeg skal købe. I stedet for Vinicius. Han skal altså erstatte det her kort. Puha, det bliver svært. Men han skal erstatte det her kort i første 5 VL-kampe. Ej, jeg ved ikke engang, hvad jeg håber på. Der er jo lidt af hvert. Der er jo faktisk lidt af hvert. Der er rigtig meget dårligt. Og så er der noget sådan okay. Jeg ved ikke, om der er noget sådan overhovedet at være excited over. Men det er en meget sjov VL-chance, vi prøver. Jeg prøver at kigge på. George Best vil være okay. Rivaldo ved jeg også er. Vil også være okay. Zucker vil også være okay, grundet Pacen. Luis Figo, okay. Bergkamp ved jeg kan få i hans prime, så det kunne også være ret sjov. Van Persie, hvis jeg får Van Persie. Altså, jeg flipper. I'm disgusted with it. Oh, Daglish. Daglish er altså også good job. Nå, lad os se i chat. Vi trykker. Jeg trykker, jeg fortsætter med at trykke, og vi stopper nu. Ja tak, ja tak, ja tak, ja tak, og ja tak. Det er jeg kæmpe fan af. Det er ikke rigged overhovedet. Prøv at det var på stream der, og det var første gang, jeg gjorde det. No chance to rigged. No chance to rigged. Dennis Bergkamp. Jeg cheater ikke, hvorfor siger jeg cheater? Jeg har legit gjort det her live. Jeg har gjort det live. I kan jo ikke beskylde mig for noget overhovedet faktisk. 10 stille chat. Thank you. Nu er vi ligesom klar til at starte den her VL-channels. Vi har fået Bergkamp ind på holdet. Fremragende spiller en dag i hans prime. 92 rated Bergkamp har vi altså fået ind på holdet. Jeg kunne have fået Rooney. Jeg kunne have fået Daglish. Jeg kunne have fået alle mulige andre, som sikkert også er pisse gode. Men Arsenal-manden ham selv her fik simpelthen lige Dennis Bergkamp. Ja tak. Han skal selvfølgelig på toppen. Han skal på toppen sammen med Cantona. Det er en god duo hop. Jeg kan allerede mærke det. Kan I dufte? Det er alle sejrene, jeg kommer til at få nu. Kom nu, chat. We got this. Og jeg møder Zidane. Det er fuldstændig sindssygt hold, det der. Men har han Dennis Bergkamp? Ej, det tænker jeg nok. Første touch. Boom. Han føles god. Eller Nettes. Ligger over Cantona. Bergkamp. Vender. Bergkamp. Babyspin. Bergkamp. Han er en maskine. Jeg lavede lige den bedste assist, man overhovedet kan lave. Til fucking modstanderen. Godt spillet der. Godt spillet. Dennis Bergkamp. Uish. Dennis Bergkamp. Ligger ud til Del P. Ligger ned igen. Bergkamp. Uish. Bergkamp. Dirty ball. Dirty ball. Med Dennis Bergkamp. Puha. Bergkamp. Ikke gør det igen. Ikke gør det igen. Dennis Bergkamp. Skyder du bare? Cantona? Cantona? Bergkamp. Han skal nok pinde de der afleveringer der, som om det er morgenmad for ham. Cantona lukker den. Cantona lukker den. Lukker og slukker mod det første Trout-hold, vi møder i den her VL. Ja tak. Ny kamp. Hvad siger vi? Jeg håber, han er United-fan. Hvis han har fået både Rooney og Ferdinand i Jakob Pax, fair play. Så er det så sgu okay. Endnu en kamp og endnu en god assist af mig. Til modstanderen igen. Det havde jeg ikke forventet. Lægger den. Bum. Lægger en skrop. Eller til Cantona. For helvede. Jeg skal bare tæmme den. Så er den der. Bergkamp. Se ham derinde. Cantona. Og der. Han fejler ikke to gange Cantona. 1-1. Lægger den videre. En Kungo. What a ball. Chip den. Cantona, du er en fraud. Du er en fraud. No. God damn it. Nettes.
Så. Backcam! Come on! Han er så vild, Backcam. Han er så vild. Han er så vild. Den havde jeg jo læst. Nøjer dit fede s- Hey, Cypher, would it be possible also to keep it family friendly by any chance, please? Oh yeah, sorry about that, buddy. Yes, yeah, thank you. You the man, appreciate ya. Kæmpe bums! Hvordan taber jeg den der? Hvordan taber jeg den? Jeg er opgivende på det her spil. Jeg er opgivende. Det er fuldstændig sikkert. Jeg havde lige regnet med, at jeg skulle vinde alle 5 kampe her. Og så taber jeg allerede nummer 2. Det havde jeg ikke forventet. Vi er klar. Jeg bliver nødt. Nu skal jeg lige have revenge. Jeg møder Benteke. Benteke. My man her lever i 2014. Ikke Benteke. Nej. Det må ikke ske. Det må ikke ske lige her i start. Nej. Lad mig bare lige nævne, at det er venstrefod Sterling. Der gjorde det der på mig. Backcam. Afsted, Backcam. Afsted. Bum. Prøv, Backcam er faktisk god. Han er ærligt god. Han er ærligt. Prøv 1-1. Kom nu. Kunne det ikke være ret spicy? Han afleverer den, ikke? Hvorfor er han en fraud? 77. Vi kan stadig nå det. Backcam. Beautiful! Beautiful! What a ball! Der er offside. Der er ikke offside! Come on! Fuck, det der er sindssygt, dude. Yes! Fuldstændig sindssygt scener. Baby, I just don't get it. Do you enjoy being hurt? Gør du det, modstander? Enjoy being hurt? Nej, det tænkte jeg nok. Ja, I tror, jeg går i panik-chat, bare rolig. Jeg er rutineret. Puh, hvor er det rutineret, lader mig. Nu er vi klar igen. Vi har haft nogle vanvittige kampe så far, og vi møder Mr. Baby Icon SBC. Så den skal vindes. Selv skal den det. Den er god, den er for Dennis Backcam. Og Cantona chipper, når keeperen er der. Mål! Fuck sake. Et indlæg! Ja, lad os da hente den ud til indkast. Nej, det er fint. Del P. Ligger den ind. Hvor er det tæt på? Altså, så er worth made, hvis du sådan bare en grinder skal have de der lidt anderledes kort, ja. Jeg ved ikke, hvor godt kort er. Selvfølgelig! Jeg ved til gengæld, at Cantona lige lort den der. Så står der ikke noget. Ja tak. Så. Går. Backup! Daddy's Backup! Daddy's Backup! Ej, hvor du godt spillet det her. Og Backcam kommer der ind igen, og han lukker, og slukker. Finito 3-0. Dennis Backcam. Ja tak. Sidste kamp på den her video. Og vi møder Ginola, Mbappe og fucking Neymar. Jeg brækker mig. Der, Dennis Backcam. 2 gange roulette. Han kan ikke stoppes. Den der opbrænder fik mig lige til at lave en thumbnail. Oh my days. Det er løgn, det her. Det er godt lavet. Nej! Jeg magte det ikke. Hvad skal der også bare for, at Mendy bliver totalt afmålsløbet på den kant der? Han har ikke været fitness overhovedet, jo. Den er god! Backcam ligger derinde! Backcam, og vi reducerer. Vi er back. Kom nu. Nægter det. Der er offside. Der er ikke offside. Pis. Jeg er stupid. Hvorfor lagger det så meget in-game lige nu? Jeg swear to God, hvis jeg får nederlag på det der. Jeg fik nederlag. Hvis det lagger lige så meget her, så gør jeg. Backcam. Jamen, det er for nemt. Når man har Dennis Backcam på sit hold, så er det alt. Fornemt. Dennis Backcam. Puff. Kom nu. Er det rigtig godt? Det er jo ikke så meget længere. Han er bare god. Dennis Backcam er bare god. Jeg vil sige tak, fordi folk kan have sig med på den her video. Kæmpe fornøjelse, hvis I ser flere af de her, hvor der vi spinder hjul. Det afgør. Hvilket lækkert måtte hold. Jeg skal lave de her ting med fingrene. Jeg stopper nu. Så skriv ned i kommentarfeltet. Kæmpe fornøjelse. Tak fordi I gav så med. Husk med like, subscribe. Og så ses vi bare i en ny video, så kunne nok komme ud i morgen. Ha' det godt. Vi ses.
Budget!